Det her er Dje. Han har vundet Der Force 2 med Ben. Og han elsker Monster 4-7. Og han kan godt lide at lave havearbejde. Og ja, så elsker han spaghetti carbonara. Aspen har været med i alle Der Forces. Han er vundet den første, og han elsker Fasci Conti, Heavy Metal, og han hader tomater. Sigurd har været med i 2 Der Force, 7 wins. Elsker Fasci Conti. He's the king of Fasci Conti. Han kan godt lide at gøre rent. Han omgås meget med toiletterne. Markus, bedre kendt som Joe. Han har været med i 3 Der Forces, vundet hans første. Han er mester i Kalaha. Han elsker at stå på skateboard. Og han elsker Nat for Jys lejlighed. Markus, vær med i alle Der Forces. Nul wins. Et rumvæsen. Hvor? Nå, det er jo. Hej Rasmus. Elsker Fanta. Kan han få et W i dag? W? Patrick, han har været i en Der Force, vundet den med mig. Han kan godt lide at lave musik. Og Katja også har en stor pik. Det her er Asmus. Han har været med i en Der Force, vundet den sammen med Patrick. Han elsker FCK, Chelsea og Pepsi Max og hader Susanne. Han vil være den første til at vinde 2 Der Forces. Kan han gøre det? Det er faktisk rigtig god den her. Det er mig, der lukker ham til at smage den med ham. Og Sigurd, han har fået købt sit alkohol til det. Hvad har du købt, Sigurd? Ja, han tabte en af dem. Der gik hul på den, begyndte at sprøjte ud over hele tøjet, han måtte åbne den og drikke den. Ja, præcis. Jeg tænker sådan, hvorfor drikker du den nu? Ja. Så når nu får vi drukket, så er vi klar til op til Asbjørn.com. Asbjørn og Patrick burde komme om en time. Nu er 5-skæg af, vi har overskæg. Så har vi den sidste ting. Nu er vi klar til Der Force 6. BOM! Ja! Gå igennem. Han bliver sukket bag bolden. Bitch. Yes. Men sådan gør man, når man tager Markus. Asmus skal stadigvæk... Prøv den creme. Han skal have den creme, og det skal være nu! Jeg tror ikke lige, at Asmus gider at vise sin røv offentligt. Sådan. Han har gjort det. Men ikke her. Ikke her. Eller... Så vil det bare være Joe. Han er ikke endnu. Sådan er bare sådan. Ja, sådan her. Yes. Vi er samlet, og det er... Japs. Jeg er faktisk en pige. Ej, det var for sjovt. Nogen af jer nogensinde onaneret i en biografsal. Mette Frederiksen, gift dig med mig. Du er en dejlig kvinde, og du har gjort noget godt for Danmark indtil videre. Socialdemokrat! Jeg har taget et stykke slik fra en slikbutik i Sverige. Frank! Frank! Du kan det ikke! Frank! Tænk salgspapir nu! Oh! Yes! Hvem tabte? Jeg har engang brækket pækken. Jeg har engang fået snadet med en på 45.
Ja, han er rigtig godt! Det er godt! Asbjørn, skal gå ind i gruppen. Tag den nu! Hvad skal jeg? Far? Ja? Du skal være farfar. Nej, jeg mener det bare, jeg tænker på sjov. Jamen, du tror ikke, hun gør det? Okay, det er jeg siger bare, at min far og barn skal holde bare lige pludselig. Nå, så okay. Jeg bollede lige her i går, og så var det lige pludselig, og så gik der noget. Det er det kongekontent. Ej, det er pænt. Det er noget ud, mand. På samme tal. Nå, det er det konge. Ej, det kommer ikke noget ud, mand. Ej, det er inden, så må du skide, så må du opgive. Ja, så må du drikke, så er det. Du har stadigvæk 6 liv, hvis du mislykkes, så har du 6 liv. Jeg pisser lige, men så er det selv før. Sigurd kan det ikke, Sigurd kan det ikke. Jeg kan ikke skide. Fordi du grinte af, at jeg er den smerte, jeg er i lige nu. Det er en lige kamp. Ja, det er jeg. Hvorfor er det sjovt? Det har jeg ikke. Hvorfor måden? Kom da, Asbjørn. Nej, jeg skal bare derfor pisse, Asbjørn sagde. Ja, det er... Tak, Asbjørn! Red tube. Porn op. Det er kun skal jeg sige, men kun... Det er nu lige rundt der. På efterskolen inde på et værelse, hvor der var mange drenge, så stod jeg og lavede helikopteren til en sang. Pølsefest. Sig tre gode ting om jeres hadehold. Tre gode ting? Ja, om jeres hadehold. Okay, Real Madrid, de har vundet tre. Altså, er det okay, vel lidt. Hvis der er nogen ting, du synes er imponerende, så er det. Okay, det er ikke mit yndlingshold, men det er godt, de har gjort det. Men det er fedt, de har gjort det. Okay. Real Madrid, for det første, har de vundet tre gange det der Champions League i træk. Mm-hmm. Altså, man kan også sige forskellige hold. Ja. Okay. Brøndby har klart de mest loyale fans. Yes. Og så har Arsenal Invincible. Og I skal sige specifikt, hvad og hvem det var. For en års tid siden, der min ekskæreste, der hedder Jasmin på det tidspunkt, vi kom op og slås. Og så endte med, at jeg nærmest endte med at fuldstændig smadre en fuldstændig gule blå. Og det var det værste var, ikke? Jeg havde sagt mig selv, du rører ikke en kvinde på nogen måde. Ja, så dig, Sigurd. Jeg har ringet til en, der hedder Amanda engang, og sagt, at jeg var død, og fik hende til at tude så meget, at hendes mor prøvede at ringe og til mig og spørge mig, hvorfor jeg havde gjort sådan der. Eller... Okay, jeg skal ikke. Ej, men hårdt, det er hårdt! Ej, du gik bare all in, du gjorde! Fy for helvede, du gik bare all in, du gjorde! Fy faen! Yes, we got the thing. Så. Jeg vil endelig være færdig her. Det er sjovt.
Ja, det, men... Og ved du hvad, du er linjedommer, du ser alting. Ja. Nej, en plekter. Hold kæft, der kommer til mange gode videoer. Så det er faktisk meget heldigt. Det tog sig sin tid. Hvor lang er jeres pik i centimeter? 6. 24. 15. Det er sådan, at jeg bliver fucking sur, hvis vi bliver væk. Jeg tykker rigtig godt, så smyrer det ind i deres. Kom, Patrick. Skal du have det? Du går efter det win, ikke? Ja. Hvad gør det? Ja, det godt, godt. Hvad er telefonnummer? Jeg siger det ikke, men... Vil I spise lort, hvis der kommer en lort foran jer? Nej, Jonas, han er her. Jeg har et svar, ja. Hvilken porneside har I mest brugt? Ah, jeg tror det. Nu en pølse. Hey bitches! Nej! Sigurd, spytter mig ud! Hvad vil I hedder, ski eller tag? Tag. Gik. Ja. Gik. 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 Kom, Joe. Pedersen. Hvor mange gange er I blevet voldtaget for sjov, eller er pædofile elever på efterskolen? Vil du Lasse? Så mange gange jeg kan tælle. Vil du have et tal? Nej, ja. Så giver jeg kraftedeme. Lad os bare sige 40, men jeg slår masse pik bagefter. Ja. Men jeg stak ikke direkte pik. Nej, det er ligesom det der, når man lå i sofaen i jakkestuen, så tør høre, at kommer humpet ind. Ja. Sådan way. Jeg er ikke blevet det på efterskole, men jeg er blevet det på folkeskolen. Det tæller. Okay. Ja. Jeg tager ikke alt. Christian! Ja. Jeg vil lige prøve at se her. Hvis jeg taber, ikke? Så skal I munde min pik. Slik, din holdkammer er spal. Ja, skal vi godt drikke? Hallo! Jeg drikker bare. Jeg meningen var, at jeg ville drikke den hele. Du vil ikke slik, din holdkammer er spal. Asbjørn, det er noget, du gør mig. Klam pøs! Det tæller. Det tæller. Okay. Ja. Patrick. Har I nogensinde givet en anden dreng en dækslap? Ja, for fanden, mand. Jeg har tabt. Hvad? Yes, mand! Nej, jeg har været tæt på, men jeg gjorde det ikke. Så det er ikke godt. Hvad er det, der var? Mange tak. Jeg har været to. Værsgo. Mange tak. Ja. Jeg siger tak til jer, folkens. Tillykke til Asbjørn. Første, der har vundet to derfors. Hvem kan slå et rekord? Vi kan efter tre. Kan du? Skal vi vinde tre derfors? Det vinder næste. Like, subscribe, altså. Lad os sige, like, subscribe. Tak for det, som er med. Vi ses næste derfor. Pizza til efterfesten. Ja, Markus har fået 2 stykker, så vi får aldrig må kun få et stykke. Fordi han vandt. Ja. Rune han kan ikke lide dressing, så han får intet pizza. Han vinder det hele. Jeg laver det hurtigt. Nu er det tid til præmier og straffe. Markus har vundet. Han er dit præmie. Jeg har 100 kroner for Rune og Markus. Så sender I ham lige. Hvad er dit nummer? Så sender vi lige her. Ja, sæt. Okay, 3, 2, 1. Ja. Jeg har sæt. Skal jeg også sende eller hvad? Ja. Ja, på kæven. Ja, god. Du vil ikke sende penge. Ja, så det er ikke bare, hvis du er rig mand. Jeg har rig. Ja, det var det så. Så det er ikke bare, har fået 50. 50. Det er 300, er det ikke det? 360. 360. Ja, så det er ikke det. Svin. Fik jeg lige tilbage, fordi øl han købte i går? Ja, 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 det var bare en god idé. Ej, jeg tog noget eller andet. Gør det ikke. Så det var vist det, så vi tager op. Kan du have? Mange tak. Yes. Jamen, jeg kan ikke på. Yes. Og Sigurd er... Officielt taber. Loser. Han har officielt fået et el i derfor. Ja. Mange el har Jonas ikke lige fået?
ligesom Jonas. Altså selv hvis Jonas han vandt, så ville han være det L. Ja, ja. Han vandt jo han vandt derfor. Kun fordi, at han fik den klammeste udfordring. Han, ja, han vandt kun på grund af Ben. Ja. Men han havde ikke lyst til det. Hvis han nægtede at gøre det, så havde han tabt automatisk. Det var derfor, han gjorde det. Vi skulle have sagt, ikke? Vi skulle have sagt sådan her, ikke? At hvis Jonas ikke gennemførte Ben's, så hvis Jonas ikke gennemførte Ben's, at han ville have det op på nettet, så vandt vi alle sammen et W. Nå, oh, ja, yeah, et W, yeah. Ja. Alt der var med, så er det. Ja, okay. Nå, nu skal vi kende. Ja, jeg tror, jeg godt kunne tænke mig sådan en praline. Hvorfor er det hver gang, at derfor så får jeg en praline? Det er en del af kanalen. Så hvorfor fanden er der ikke nogen mixedies? Pis. Der er der herinde. Nej, jo. Eller nej. Pis. Så... Så bare sådan en motherfucker også. Den her? Violet. Ja. Godt nok. Og så, ja. Og så Asmus, så er det din tur. Hvor er de her? Fri her. Ja. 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 Ja, tag et vand. Yes. Så skal de bare betales. Der har du købt, Patrick. Så er en leder en her, en lysrød en, og så er en brun en der. Til hvem? Den brune jeg har taget, nu lige to her, jeg tager dig. Og jeg havde også gjort det, hvis det var meget tabt, men det var det ikke. Har du gjort det, hvis det er nøgen? Ja, selvfølgelig, det var det udrød, det var jeg. For lige pludselig kommer der hul, og så dykker der bare instant. Okay, læg dig på, fald på ryggen. Du klipper også i det, ikke? Ja, ja. Øj! Ja. 3, 2, 1, nu! Ej, fuck, det er koldt, mand! Ja, ja. Hop bagud! Ej, jeg var glat. Altså, det går bare længere. Du gør det bare mere pinligt for dig ja, selv. Ja, hold nu kæft! Bare luk øjnene, så går ned. Må jeg tage et bad hjemme hos dig? Ja, ja. På ryggen nu. Det er ikke så slemt, faktisk. Det siger du nu, men... Hold det på at nogle rater. Sådan, med et brandmænd. Åh, shit. Det er den trøje. Det er den trøje.